Her velkommen til Jomfruens Måneds horoskop for november 2020. Der er trukket nogle kort til jer, kære jomfruer. De første tre ligger her for halvdelen af måneden, så er der to spotkort lige for skiftet midt måned, sådan midt måneds energi, men der er også en nymåne, der ligger lige der den 15. nemlig. Så det kan være nymåne budskaber. Og der har lige været en fuldmåne lige før vi går ind her, den 31. inden vi går ind her 1. november her i Diakor. Og så er der sørme en fuldmåne igen i her i slutningen 30. november. Wow, så er der to orakelkort. Spændende. Lad os se, hvad budskabet er til jer. Jomfruer, I har vandets dronning, fisk eller vandtegnets kort her. Queen of Cups hedder det. I har tålmodighed. I har luftens page. Det er lufttegnet selvfølgelig, men det hedder page og sort. Ja, det er det. Jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg skal klemme det lige, når jeg skal bytte rundt. Så har I... Ja, vi starter lige med dem her. Vi tager dem undervejs. Vi tager de første 15 dage her, hvor det var fuldmåne i går den 31. Så træder vi ind i 1. november og hen til den 14. hvor fuldmåne starter, eller nymåne starter den 15. Så vi tager de 14 dage hen imod nymånen her. Luftens page, der er for jomfrustegn et nyt kapitel i forhold til skyggeside arbejdet her. Her den 1. november, fordi det er den første 14. dag her. Der er måske sådan en oprejsning, spirituel oprejsning, får jeg lyst til at sige. Der er lys, og der er manifestation, der er også lidt grøn, der er spirituelle farver, der er så for sådan en helhedsoprejsning af, at flere vil indse, hvordan de her svær arbejder, altså hvordan de skal arbejde med sværene. Ikke skyggerne, men bruge altså lufttøjenes energier til noget konstruktivt. Jeg får sådan en lufttøjende sådan en mangfoldighed i lufttøjen. Deres ærlighed og deres mangfoldighed, den skal I jomfruer bruge her i starten, fra den starten af den her november måned, til at lad jer blive favnet og set, og måske overlade jer selv endnu mere til englene. Der står en fin, stor og meget stor engel her. Overgive jer til englene og lad noget flyde af sig selv. Altså få sådan med det her nede, det turkisblå her. Og der er så med også en ny måne, så, eller en fugl, det kan jeg faktisk ikke se. Altså godt en fugl. Men vær åben for, at det her det er et nyt kapitel i dit liv. Jorden er anderledes. Jorden er klar til at tage imod jomfruen på et højere plan via et nyt kapitel, via at favne, at du bliver favnet, og du bør favne livet på et højere plan. På et nyt plan, på et anderledes plan, på en at indfri dine forventninger, får jeg også lyst til at sige. Du har et kort, der hedder tålmodighed, den synes jeg kommer mange gange i de her oplæg her, i den her måned. Tålmodighed, og tålmodigheden ligger faktisk lidt det samme, jeg skal sige, kan jeg mærke. Tålmodigheden ligger i, at vi netop stadig arbejder i tredje dimension, femte dimensions, og den nye slutning af året her, hvor meget kan vi nå at forlade tredje dimensionen i år. Og skyggerne kan jo gå ind og skygge for det. Så tålmodigheden ligger også lidt i, måske ikke at presse eller skabe forventninger til, at 2020 måske skal være det år, hvor du bare springer helt ud, eller bare får gang i alt på én gang. Så der er sådan en tålmodighed i at favne og bruge energien korrekt, fordi du får bedst ud af at følge energierne.
hver uge, hver måned. Lad være med at gå imod dem, fordi det skaber kun konflikt. Så der er ingen grund til at bryde tålmodigheden. Skab tålmodighed i stedet for. Og kære jomfru, så har I Queen of Wands, vandtegnenes dronning her. Og, nej, Wands sagde det. Queen of... Nå, hvad det vandes, det vi... Of Wands. Ja, det kan godt være, jeg sagde det. Queen of Cups. Jeg tror, jeg sagde Wands. Så noget flydende... jeg får sådan flydende fokus, må jeg sige. Sådan arbejde med din harmoni og dine følelser, din... egen kontakt til dig selv, til din egen selvkærlighed, kærlighed. Jeg ved ikke, hvad for kemi ind, og så følelser og kemi, og altså noget med at virkelig rykke dybere i, ind i dine følelser, for måske, at noget tålmodigheden kan blive intakt. Det kan jo være i forhold til hvad som helst, hvad du oplever eller har opnået her i dit liv, eller her i den her, i det her år, og noget er måske forandret nu, og noget skal forandres. Så der er noget med en tålmodighed, noget med at integrere følinger og følelserne i højere grad, og stå op for dig selv med luftens page. Fordi det nye kapitel handler jo om, at det kommer, når du er færdig. Ja, det dukker op og flyder med, når du ligesom bringer dig selv i den her overgivelse, får jeg lyst til at sige igen. Overgivelse, tålmodighedsproces. Jeg skal lige have mine små kort. Vi clarifier lige de tre kort nemlig, kære jomfruer. Vi tager lige tålmodighed. Ja. Alle har bare indtil videre fået noget af det samme her i den her november måned. Der er lige små lidt altså forskellige informationer, men det handler om det samme. Virkelig. Truth Four of Swords. Svær lufttegnets kort, og vi fik lige at vide, at luftens page ligger til jer. Det vil sige, at et nyt kapitel er i gang. Og det vil sige, for Swords, han ligger heroppe. Så måske altså, kommer det energikort for at sige, at nogen er måske længere end andre. Men det handler jo ikke om at ligge så heroppe. Det handler om at få manifesteret eller få arbejdet med det, der gør, at du forlader det tredje dimensionelle liv. Så vandets dronning her vil jo gerne have de her flydende energier. Så måske skal jordtegnet, skulle jeg til at sige, eller hvad det hedder, jomfruen. Pas på med at blive for fysisk, men mere følende her i den her tid. Fordi tålmodighed og føling går godt i spil med, hvad der er, der sker med hensyn til dit indre eller din egen altså healing imod en fuld healing. Imod tredje dimension til femte dimension, at der måske er noget utålmodighed ind over det på et eller andet facon, for jeg har lyst til at sige. Men vi har The Chariot også her for de her kort, og The Chariot, han kommer ligesom for at vise, hvem, altså mørket og lyset balancerer, og vi kan vinde, når vi er i roden, når vi har, altså når rudsjern, vi har god grounding i vores liv med roden, når vi er altså nede i jordforbindelsen. Det bør I jo være, kære jomfruer, som jordtegn. Men der er bare noget med englen, jeg har sådan med hendes arme her. Pas på med at presse på, men i stedet for overgive. Og det er også det, jeg får med den her. Der er noget med at passe på med at presse på i det her skyggesidearbejde måske. Eller i at ville noget for meget for hurtigt. Og det kan være, det kan være kærligheden, det kan være succes, det kan være en flytning, eller hvad det er, du stiler efter. Det kan være alt. Så lad os lige kigge på Two of Swords.
Queen of Wands. Lige spotkort her fra nymåne her den 15. november. Og Two of Swords siger jo igen skyggesider, men tillid. Altså det her kort har tillid til de her skyggesider. Det er tillid til at tage den her spirituelle rejse. Så der er nogen, der skal her i Jomfruens tegn, der skal tage de her rejser eller tage imod nymånens budskaber om at kigge indad igen. Fordi ellers der kommer Queen of Wands. Og Wandsene vil jo gerne fremad. Vi vil gerne ud på vores imod vores imod vores, ja vores eller alles spirituelle rejse. Vi vil gerne fremad ud i forhold til her, det er sådan meget mørke, men der er rød og gul, så det kan være rødchakret og solar plexus. Vi vil måske gerne frem i at opnå en helhed i forhold til familielivet med løven, der måske også er meget sådan familiær, selvom den også er meget robust. Og så får jeg her med hensyn til sværene, altså at kontra, altså nogen kommer måske fremad, og nogen arbejder stadig skyggesider. Så jeg får sådan en blanding her, ligneragtigt her ved nymåne, når folk vil opdage, hvor I står. Om I kommer fremad, og så er I færdige med skyggerne, eller I stadig arbejder skyggesider. Ja, det er sådan, det siges. Så har vi lige for den næste, sidste halvdel af måneden her. The Tower. The Moon. Seven of Swords. Igen et svær. Så der er der noget med svær for jer. Seven of Swords. Det kan, ja, igen, det er noget med overgivelse og kæmpe her. Jeres, er det det, I arbejder vildt med her nu? Overgivelsen og ikke kæmpe. Tilliden. Tilliden, ikke kæmpe. Overgivelse, ikke kæmpe. Og måske tilliden ligger måske lidt i stadig i, at I selv tror, at det er jer, der skaber vejen, eller nogen tror måske stadig, at livet er en kamp, eller nogen er måske for meget ved tankerne stadigvæk, til ikke at kunne løsrive sig og føle og mærke det, I bør føle, i stedet for at gå ind i hjertechakret måske, og mærke her, for der er masser af grønt, jeg vil gerne ind i hjertechakret og sjælen og mærke, i stedet for at tænke, så jeg forstår, hvad det er, at jeres, altså, hvad er jeres guidning, hvad det er for en intuition, der kommer. De guider jer til at og presser jer måske lige ud i nogle ting også, eller sætter jer i nogle fiktive situationer på en eller anden måde, så I opdager, at I kommer til at kæmpe og slås. En ting, jeg får sådan lyst til at sige, en ting er at afreagere, eller være sådan, åh, jeg magter ikke mere. Men en anden ting er at stadig at kæmpe, eller i stedet for at overgive jer, eller lægge fokuset et andet sted, og så lade det flyde og lægge det, du ikke selv kan, eller ikke selv kan forandre, eller du kan mærke, ja, du kan ikke komme igennem det, så slip det, overgiv, fordi så giver du det til din guider, og siger, vi vil gerne bede om din hjælp, eller du vil gerne bede om deres hjælp, og så kommer dem på, der kan hjælpe dig. Så der er noget med tilgivelse, overgivelse, tilliden især, for jomfruen her. Og i slutningen her også, så har vi det Tower, og det giver også mening, at der bliver sat noget op for jer, så I netop ser, hvad I skal nedbryde her med det her, der Tower, for at blive helt ren, kære jomfruer. På følelsesplan, i kontrolgenet, ingen kontrol, vinder et liv uden kontrol, bliver til et liv i kærlighed på højt plan, et kærlighedsliv, eller kærlighed, jo et liv med masser af kærlighed på alle planer, succeser, der bare flyder og kan bygge hele tiden nyt på at opnå succeser og kærligheds erobringer, der kan vare, der kan være, der kan blive, der kan finde sin rigtige vej og gang. Så så har vi sådan også The Moon, og sjovt nok, fordi vi står jo lige her i
Den her 14 dage, de her kort, er jo hen til den næste fuldmåne her, den 30. november 2020. Så the moon, I arbejder nemlig lige nøjagtigt, I frigør jer specifikt efter nymånen hen mod næste fuldmåne, imod skyggesider, om at stadig at kigge ind af, hvad der fanger eller fænger eller ligger og holder fast i jer, som ikke kan eller vil forandre sig, eller ikke kan slippe og overgive. Og det er jo der, frygten ligger og lurer og holder fast. Ubalance, frygten, tankerne kan det være, skyggesiderne kan det være, det kan være så mange ting. Så I slås lidt med det der. Nogle af jer gør det jo, nu er det en generel læsning, så det er jo ikke alle. Men der ligger i hvert fald åben, så alle bør lytte efter, der er jomfruer der. Vi skal lige et kort mere. Der. Lad mig vente her. Nej. Nå. Jeg synes bare, så vi har King of Wands som energikort, og vi har Princess of Cups. The Moon er jo også vandtegnets kort. Fisken, tror jeg også nok. Og vi har også Cups kort her. Vandtegnets kort. Prince of Cups. Vi har nymåne og en fuldmåne, nemlig. Så der er noget. Der mangler noget flow. Kære jomfruer, i noget mellem nymånen og fuldmånen, i at få sat gang i det rigtige eller det bedste, eller måske kan det også handle om processen i at være måske mere nærværende. Være opmærksom på at være mere nærværende i processen. Vær åben for dem, du måske står tæt ved. Familie, partner, vær særlig åben i dine processer, i stedet for måske at holde det inde. Og på tro, du selv skal sådan tage hele vejen. Få nu de følelser ud. Jeg får med den her, med det her Cups, Prince of Cups. Altså lad os komme tæt på hinanden. Lad os vise, hvad vi føler. Lad os vise, hvad nymånens, ikke fordi det er nymånen, det er jo fra nymånen hen til fuldmånen, er det den her, vi starter med midt 15. med nymånen, og nu og er det en fuldmåne, og nu skulle noget gerne være virkelig godt intakt og komplet i dig. Så vi tager lige den her også, og vi klæder for jer også, at vi tager The Tower, fordi modsat The Tower og Seven of Swords, så har vi King of Wands, og han han vil bare, jamen han tror måske stadig, han skal slås også. Kan du se det? Altså, der er brand, der er ild, der er svær, der er, og nu kommer han med hesten og sin, med sin flamme og sin, den der, i hånden med, i, hvad hedder sådan en wand i hånden. Og skal lige ind igennem ilden, i stedet for måske at ride udenom. Så der er noget med, at I er sådan en eller anden proces i at frigøre jer med alle de her måner her. Ikke kampen længere, men overgivelse, tillid til processen, til følelserne, til værdierne, til det, der frustrerer, eller til det, der måske ikke fungerer, og så videre, og så videre. Det kan ligge inde i dig selv, det kan være noget ude i det fysiske verden, men husk, det du altid føler, mærker, kan, eller ser i andre, eller noget, er oftest noget i dig selv. Så lad os lige få de sidste to kort til jer, jomfruer. Vi har en at se tegnene. Og vi har at se det. Eller at se yin, som måske gerne vil have sin yang. På vej imod sin yang er på den ene eller anden måde. I hvad områderne passer til dig. At se tegnene handler i hvert fald bare lige om, at er der en firkløver, så noget er sådan renhed, sandt. En engel, der prøver at komme op til firkløver. Så der er nogle tegn, I skal se i forhold til hjertechakra, til sjælen, til
i og med at ture og slippe for den der tillid, altså i forhold til firkløveren, tillidsfuld og måske også omsorgsfuld og måske også favne. Så se tegnene, kan det være for jer jomfru, at I skal bare se det, der egentlig er ærligt og kærligt, og ikke se, pas på med, hvad I ser. Måske ser I for meget, eller måske vil I se for meget. Måske skal I bare tage det, der ligger her lige foran jer her, og gå ind i den her energi med en helt firkløver, som betyder lykke. Så måske ligger lykken lige foran jer. Måske ser I ikke lykken, eller måske tager I ikke tiden, eller man kan sige, eller hele indsatsen til lykken. Lykken opstår ikke af sig selv, men sjæle. Så hvis det er en parforhold, så skal lykken skabes. Kærligheden skal skabes. Den skal gro, den skal vokse. Så der er noget med englen gerne vil op til den her firkløver. Og få noget helheds, lykke, balance, tillid. For yin kommer også, fordi den søger, eller den vil gerne have sin yang. Altså den vil gerne være i balance med yang. Og yin, spirituelle farver, så det, der er noget i måske en feminin side i jer, i denne her måned, som I arbejder med og imod. Netop den feminine at kunne overgive sig til englene, firkløverne, yin, så din maskuline side kan slippe og modsat tiltrække yin eller yang, om du er nu mand eller kvinde, i forhold eller imod et forhold eller imod kærlighed. Om det er nuværende eller det er noget nyt, der skal komme, så er der sådan et eller andet med, at din spirituelle rejse gør dig helt klar til, at du kan arbejde med via din spirituelle rejse herfra i kærlighedsregi, via kærligheden til din egen rejse, via kærligheden til dig selv, via kærligheden til andre sjæle, og måske en specifik sjæl, som kan være din yang eller yin. Så der er noget med at se i tankene, kan jeg jomfru, i den her måned. Der kommer nogle nye tegn, der går op. For ligesom at gøre op med året, kan man sige, inden december lige pludselig løber løbsk. Så der er sådan en oprydnings, healings fase af det her år, og måske flere år tilbage. Så jeg håber, du får en fantastisk måned, og vi ses næste gang.